Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise jer, hvordan jeg har lavet chokolademousse. Det første, vi skulle have æggeblommer. Jeg skulle bruge 400 gram æggeblommer. Som I kan se hernede. Jeg vejede det. Og så skulle jeg også bruge sukker. Jeg skulle bruge 300 gram sukker. Og så blandede jeg sammen med halv stang vanilje, sukkeren og æggeblommerne. Og så skulle jeg bruge hernede 600 gram ikke-hvide. Og hernede, jeg blander dem sammen, så de holder det fast. Og så er det klar. Og her skal jeg bruge 4 dl biskefløde. Og så skal jeg også bruge 450 gram chokolade. Og jeg henter en gryde, og jeg lægger vand i, og så lægger jeg chokolade ovenpå, hvor den kan dampe ned. Så har jeg smeltet chokolade, som I kan se hernede. Og så går jeg i gang med at piske fløde. Og som I kan se hernede, det behøver ikke være hele holdene. De skulle sådan være lidt. Og hernede har jeg æggehvide, hvor jeg pisker dem. Og som I kan se hernede, æggehvide, de er holdt helt fast. Og hernede har jeg alle mine ting klar. Og nu skal jeg blande dem sammen. Jeg starter først med at lægge den hvide dej i. Og så lægger jeg chokolade. Og jeg begynder at dreje stille og roligt ind i dem. Og jeg starter også hernede, som I kan se. Jeg blander dem sammen. Det er chokolade. Så er den klar. Og så starter jeg også hernede at lægge tredjedel af den ikke-hvide. Jeg blander dem sammen igen. Stille og roligt ned og ovenpå, så jeg har den her luft i. Og så lægger jeg det hele nu. Og så begynder jeg, og som I kan se hernede, hvordan er det, jeg drejer rundt i det. Så jeg får den bedste resultat, som I kan se. Og hernede, så kommer jeg med fløde i. Og så gør jeg det samme ting, som jeg har gjort lige før. Og så drejer jeg også rundt i det. Og her har jeg alle mine tallerkener klar, som I kan se dessert-tallerkener, og jeg begynder at hælde det i. Og her er min chokolademousse klar.